Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige pludselig er fugleungerne blevet så store, og hvem er det, der sidder der, Malle? Det her er min fugle. Er det her skallepær? Nej, det her skallepær. Det er Sofias fugle. Åh, hvor hyggeligt. Det er også nu, hvis jeg gør dem tamme, ikke også? Fordi nu er de jo, hvad, 4-5 uger gamle? Ja. Så. Det er meget, meget dårligt. Ja, men de kan jo godt se forældrene sidder i buret. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Jeg er klar, Malle? Hvis man sådan... Mor og faren er meget på vagt også. Altså, hvis man skal tage med en fod, så skal man nok ikke gøre sådan der ovenfra, for det er så helt... Nej, det kan de ikke lide. Så hvis man skal sådan prøve at gøre den sammen, så skal man sådan med... Sådan under maven, ja. Så hvad hedder de to fugle, der lige der? For jeg kan ikke... Fugle og Star. Det er Sofias den ene, og Malles den anden. Det er min til højre. Og de er 4-5 uger nu. Ja, nej, jo. Det er min nu. Åh. Det er også nu, I skal arbejde med ungerne, fordi lige om lidt... Så er de gamle nok til at komme væk fra forældrene, ikke? Så det er vigtigt, at I får gjort dem rigtig tamme. Men vi skal ikke sælge dem. Sofia, hun får to dværgpapegøjer. Ej, det vil jeg sige! Vi har været op med Sofia. Kan du komme ned igen? Sofia får to dværgpapegøjer, og Malle beholder den ene unge, ikke også? Så. Men det er nu, I skal arbejde med dem, ikke også? Malle. Og så på det hår, og det er min. Okay, nu skal du nok ikke lave en lort i håret på Malle. Ah, så kan Malle. Det godt være, at Malle, hun ikke synes, du er så fint. Vil du også? Hold da, fordi din mor dårlig. Det er min. Ej, Den er virkelig mor dårlig. Er det din, Sofia? Ja, det er min. Altså, jeg kan jo ikke kende forskel på dem. Det er min, der er tullet. Ej, det er til sin morfar, den her. Det er helt tydeligt. Jeg vil ind til morfar. Åh, nu flyver den. Det er helt tydeligt. Malle, den vil have dit hår, den anden fugl. Sofias fugl, det hedder Tulle. Det er Star, ikke? Det her Star. Han kan godt lide at have sin forældre. Han vil have sin forældre, og jeg prøver at tage den. Kom her. Star, kom her. Den kan jeg altså godt tage på fingeren. Jeg ved godt, du vil have din mor og far. Ja. Ej. Hvor er den sød. Den sidder fast på mig. Og jeg tror, jo mere I træner dem hver dag, jo mere tamme bliver det, ikke? Der er ikke mere end 14 dages tid. Så kan Sofia få sine egen to fugle ind på værelset. Ja, jeg tror, det er 8 uger, det skal være, før vi kan tage dem fra moren og faren, ikke? Mor, den vil kun have sin mor. Åh, se den over til mor for. Det er meget sødt. Men det er ikke det, du skal. Jeg vil sige, Sofia er ikke ligesom mor og far dårlig. Nej. Din er meget morfar dårlig, Malle. Star, du skal jo lige huske. Den altså lige huske. Ej, hvad var det, der sagde med dit hår? Er det din? Nu skal den altså... Der skal jeg så lige huske, at den ikke kun har en mor og en far. Den har også dig. En ejer. Den har også dig, Malle. Det er rigtigt. Malle, min. Malle, vil du ikke lige hjælpe min op? Hvad med skallepær? Han kan ikke flyve, så det vil... Skal vi ikke til skallepæv, så jeg selv er bare... Vi arbejder sådan lidt med dem her, fordi det kan flyve, og skallepæven sidder bare i ens hånd. Ja. Han er også født lidt senere end de andre, ikke? Ja, men gider den ikke godt se? Men jeg kunne altså rigtig godt tænke mig at sidde med skallepæv, hvis jeg må. Skal jeg ikke hjælpe den? Det gør jeg heller ikke. Så. Åh, jeg er sikker på, at I nok skal få gjort dem rigtig tamme. Nå, okay. Ej, du kan ikke sidde om på Stars hoved. Hvad gjorde du? Den sidder om, der kigger over på Stars hoved. Åh, tak, Sofia. Skallepær, han kommer nu. Han er... Åh, okay. Er det skallepær? Han er blevet stor. Åh, hvor er han sød. De alle sammen ligner bare Star. Nej, det er sådan. Vil I vide noget sjovt? Ja. Når man tager skallepær ud, så skider han. Ja. Jeg siger tak for oplysningen, for lige nu sidder han hos mig. Indebordet. Åh, skallepær. Han er den mindste, men han er altså også virkelig really cute. Det er ret stor. Kan skallepær? Du skal bare så morstående.
Så du flyver ikke nu, siger Malle. Nej, du var også en af dem, der var født sidst, ikke? Og det er Star Malles fugl. Det er den her unge Malle beholder, og så har hun moren og faren og en unge. Og Sofia får de to andre unger, fordi Lovebirds må helst ikke være alene. Men den her bliver ikke alene, fordi den kommer til at være sammen med mor og far. Ja. Ja, men det er nok også bedst, fordi... Den er meget mor og far dårlig med alle. Men jeg prøver bare godt at tage dem. Jeg gør det. Og Sofias to fugle, de kommer ind i et stort bord på Sofias værelse. Ej, mor min er begyndt at nappe. Ja, men den, så... Den napper ikke, det er, fordi den ikke har nogen hænder, så den er nødt til, at komme videre. Sofia, du skal bare stille og roligt, så lærer den det. Eller også er det, fordi den nu siger, at nu er det nok. Nu vil den ind til sin mor og far. Om den der vil kunden altså. Den vil have sin mor og far. Den er her, Malle. Den vil gerne have jer. Den er heller ikke anden valg. Den kan ikke flyve nu. Og det kan være, at du lige vil fortælle, hvad du har lavet i dag, Sofia. Jeg har prøvet i en lektion i TikTok-dans. Du var med din veninde til TikTok-dans i dag. Ja. Og hvordan gik det, Sofia? Det gik okay, synes jeg. Var det svært? Det var også svært, Sofia. Den er ellers ret sur. Sofia siger, hvorfor er det lige til mig, mere tak? Det er min, vi kun have mor og far. Men den her, den er mindre mordårlig. Den kan godt sådan være. Er den ikke så mordårlig, Sofias? Eller hvad? Nej, det sidder du godt. Jeg tror også, hvis vi bare arbejder lidt med dem om dagen. Ja, de er lidt sure. Ja, de vil have deres børn. Ja, den her lidt flyver. Nå, du får ikke startet med at flyve endnu. Ikke startet med at flyve endnu. Han hænger altså også fast i alting. Skal han hænger fast i alting. Må jeg prøve at lære mig en, der sidder på skulderen? Det kan være så cute. Han er bare kom, hvorfor så jeg godt trykke her? Ja, kigger. Den flyver. Ja, den skal lige flyve. Ja, det er min. Jeg kigger. Ja, det her er min. Hvor er min så? Nå, den er der. Den er der. Hvorfor vil den kun have sådan? Det er lidt det. Men den flyver, så kan jeg bare lige sige. Hvor flyver nu? Du har en nice lort på dine tommelfinger. På min tommelfinger? Ja. Kan du så ikke lige slikke med, Malle? Nej, du har en nice lort. Ej, det har jeg da også på, Malle. Har du ikke noget papir herinde? Nej. Må jeg se noget flere? Nå. Så må jeg lige tørre det. Og lige øje med skaldpeber. Ja. Jeg har skaldpeber. Hvorfor skider du sådan skaldpeber? Men prøv at se min fugl flyver, ikke? Den flyver, ikke? Det er ikke med bejde til sin morfar, Malle. Nå, hvad er det med dig? Går du og skider på mig? Hvad skaldpeber? Går du og skider på mig? Og der er altså flere søde fans, der synes, at Skalle-Per er et rigtig sødt navn. Jeg synes altså ikke, han skal. Der var også en, der synes, du skulle hedde Hope, og det var faktisk Iben, der var så sød at skrive, om ikke den skulle hedde Hope. Men Hope synes jeg også er et sødt navn, men Malle siger, hun kender en anden, der har et kæledyr, der hedder Hope. Ikke kæledyr. Så derfor var det ikke sådan, derfor synes jeg ikke, den skulle hedde Hope. Nej. Men nu synes jeg også bare, selvom du var godt bud i den, tusind tak for det, så tror jeg bare alligevel, at vi holder os til, den skal hedde Skalle-Per. Mor, skal den sætte til Skalle-Per? Ja, jeg synes, prøv, jeg den prøver, det er sødt navn. Prøv at se hendes hoved. Ja. Ej, den prøver at kunne flyve. Den tør ikke nu, Malle. Den prøver. Prøv at se. Ej, skal jeg eller skal jeg ikke? Du kan virkelig se. Ej, Skalle-Per. Skal vi se Skalle-Pers første flyvetur? Det kan være, det kan være, hvis den ser sin søster gør det. Se, det er sådan, du skal gøre, Skalle-Per. Er der skidt den? Ja, den skidt. Ja, det gør fugle altså. De laver altså en ordentlig lort nogle gange, og det gør både kaniner og fugle og hunde. Det er Skalle-Per. Ja, det er Skalle-Per. Men jeg synes altså ikke, han skal hedde Skalle-Per. Det synes jeg. Men han er jo ikke skaldet. Nej, men det var han, der var lille. Det var alle sammen. Og det er det, vi skal huske. Det var han, da han var lille Malle. Men det var alle jo. Ja, men jeg ved ikke, han har været ekstra skaldet ham her. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Det han fik jo bare navnet Skalle-Per. De andre, de var jo mindre. De var jo større end ham, så han var jo den mindste, hvor hun fjerde imens de andre havde. Det er grimme. Jeg har været syg i dag. Jeg er stadigvæk lidt syg. Jeg har en forkølelsesvirus, så det er ikke noget alvorligt, men... Det er nok til, at jeg ikke har været helt på toppen i dag, så hvis ikke jeg havde så meget fra mig i dag, så er det altså derfor. Ja, yeah. Tror ikke også, vi skal til at sætte den lidt ind til mor og faren? Ej, Skalle-Per. Jeg synes altså, Skalle-Per er virkelig, virkelig sød.
Det ender med, at du ikke kun vil have skallep her, Malle. Han er så cute. Han er så cute. Han prøver at flytte. Han tør ikke flyve nu, Malle. Han er også lige det yngre end de andre fugle. Prøv at se, han prøver. Ja, jeg kan se, han prøver at gøre det med hovedet. Han tør ikke flyve. Skal jeg løbe bedre på? Han tør ikke helt endnu. Har du lagt din ind i ærret? Ja. Så bliver mor og faren glade. Nu kom deres unge ind i brødet. Skal du se det? Skynder mor og faren så over til sin unge. Det bliver også været ude. Se, nu kom de. Se, mor og faren, de blev altså også glade for at få deres unger ind i reddende køen. Prøv at se, den er i hvert fald hård på øjet. Ej, skallepær! Ej, nu har skallepær fundet, at han kan flyve. Skallepær! Ej, så blev han stolt, Malle. Det der, det var første gang, skallepær prøvede at flyve. Nej. Var det? Første gang, han fløj. Ja, det var første gang, han fløj. Hvad sagde jeg? Nå, skallepær. Oh. Første gang, han prøvede at flyve, men han har jo prøvet at flyve mange gange, men han virkede ikke. Nej. Nu kan. Ja, ej, nu har du lært at flyve. Prøv at se, det er sjovt, at han tager tilløb. Se. Jeg er stolt af, at der skal jeg blive. Åh, Mølle, han er virkelig cute. Jeg skal se, om han tør igen. Tør du? Tør du. Hey, den prøver at sidde. Nå, kan den ikke sidde på pinden? Ej, nej! Ej, hvorfor kan den ikke sidde på pinden, Mølle? Og nu kan den skulle lige øves. Ej, prøv at se, den der sidder på gyngen. Ej, er det unge, der sidder på gyngen? Ja. Ej, det har jeg ikke set før, nogen, der sidder på gyngen. Det gør den altså. Må se, han gør det. Han gør det. Han gør det. Nu gør han det. Skallepær! Åh, hvor er du god. Nå, Malle, nu vil jeg også lige gå og vaske hænder. Du skal også ind og spille med Fine på gamingkanalen, så husk at abonnere på Sandville Family Gaming, der sker rigtig meget på tiden, og jeg ved, Thomas lige skal spille lidt med pigerne. Tak fordi I så med på den her video. Ha' en rigtig god aften. Hej hej, og hej hej for skallepær. Yeah.